Hvad synes du om Mette Frederiksens politik? Ikke specifikt politik, eller Bare generelt. Jeg tror, jeg synes, at Socialdemokratiet har rykket meget på midten i forhold til, at det skulle være et rødt parti. Ja, jeg kan godt forstå. Ja, jeg er enig. Jeg synes også, jeg har altid støttet Socialdemokratiet meget før i tiden. Men jeg synes nu, er det blevet lidt for, det er blevet for blå på en måde. Ja, men det er rigtigt. Den der folkekærlighed, det er gået af det. Hvem tror du, eller hvem tror I, håber I bliver næste statsminister? Michelle Obama. Ja. Så skal være helt ærlig. Altså i Danmark? Michelle Obama. Michelle? Vi kan prøve at spørge hende, Michelle Obama. Obama? Hun går sgu da ikke i Danmark. Nej, men det kan jo godt være, at hun har lyst til alligevel. Okay. Nej, ellers, jeg tænker... Nej, men så hvis det skulle være en dansk... Jeg må indrømme, jeg er ikke sådan helt opdateret på, hvem der Stiller op. Det er heller stiller op ikke, og men noget mere rødt. Altså sådan noget... Det er nok lidt drømme, Jeg synes, det skulle være ønsketænkning, sjovt, men sådan Enhedslisten eller radikale Hvis venstre. Jan er vist til cannabis, han ligesom Han er ikke flot. Ja. Tidsspørgsmål. Hvad synes I om Israel-Palæstina-konflikten? Og hvorfor? Så nu skal vi passe på, at der ikke er cancel culture i det her. Jeg vil gerne lave cancel culture. Jeg synes, vi skal stoppe med at sende fucking ressourcer ned til Israel. Og så er det sagt, ikke? Ved du hvad, helt ærligt, hvis vi ikke taber i krig med dem, det er helt fint, men lad nu fucking være med at sende ting. Der er så mange andre lande i EU, der har altså sådan, boykottet Israel. Altså, hvor Danmark Hvorfor kan vi? Vi er nødt til at stoppe med at suge røv der. Præcis. Det er det, jeg har at sige. Jamen, tak for interviewet. Jeg tror ikke, vi har flere spørgsmål. sådan.